Nå, Anders, så er jeg færdig. Nå, det var godt. Vi skal spare 213.436 kroner. Jeg har kigget i budget og regnskaber for sidste år, og har fundet i frokostordningen, hvis vi dropper den. Nej, det tror jeg er en dårlig idé. Vi kan se på det, men Ja, det bliver nødt til. det er alvorligt kendt. I know. Ikke? Videre. Så er der også basering. Hvis vi dropper den, så kan vi spare 20.500 kroner. Gælder det aspekt? Altså, det gælder alle medarbejdere? Ja, det er alle medarbejdere, inklusive os to, det er klart. Det er klart. Vi kan jo ikke sætte sådan noget i gang, uden at vi også selv... Hvorfor skulle du også foreslå det? Det er fuldstændig absurd. 88.980 kroner har jeg fundet i budgettet. Hvad har du fundet? Skal vi se den igen. Hvordan kører man op her? Nej. Jeg har kodet det hele. Jeg har finkæmmet det her. Vi har brugt 2.138 kroner på kuglepen til kursisterne. Så der er en besparelse på 2.100. Ja, plus minus, ja. Og så er det det. Ja, jeg har fuldstændig... Jeg har gået det efter med en tættekam. Du har fundet 2.138 kroner.